Krigen begyndte med, at spartanerne ville prøve at erobre Athen. Men de vågede ikke at angribe. Det følgende år blev Athen ramt af en grusom pest. Spartanerne de ville ikke angribe, fordi de var bange for pesten. Athen rejste dog og kom da så tæt på sejren, at de afviste spartanernes fredstilbud. Det skulle de aldrig have gjort. På det her tidspunkt er Athen en meget moderne og fremadrettet by, hvorimod Sparta er mere tilbageholdende med hensyn til udvikling, og de er langt mere konservative. Årsagen til krigens begyndelse var ifølge den græske historiker Thukydid spartanernes frygt for Athens voksende magt. Athen er hovedstaden og Grækenlands største by. Det er betragtet som økonomiens, politikkens, kulturens og det finansielle centrum i Grækenland. Athen var på det tidspunkt symbolet på frihed, kunst og demokrati i den civiliserede verden. Athen havde vundet en lang række slag, og som følge af disse slag udelukkede de byen Megara fra alle de Athen-dominerende have og markeder. Sparta er en militærstat i Peloponnes, som i dag ligger i det sydlige Grækenland. Den blev betragtet som Grækenlands beskytter og bidrog igennem mange år med store og mægtige hære. Sparta og Athen havde forskellige styreformer. Athen er demokratisk og vælger en ny leder hvert år, og bliver i dag omtalt som demokratiets fødested. Modsat Sparta, der er styret af oligarki, hvor de valgte 2 konger, som regerede til de døde. Krigen resulterede i et kolossalt nederlag for Athen. De måtte afgive alle deres besiddelser uden for Attika. De blev tvunget til at opløse den Deliske søforbund og udlevere resten af deres flåder. De skulle nedrive alle deres mure og tilslutte sig det Peloponnesiske forbund, som er en græsk militær alliance.